min far, han fik sin første hjerneblødning, da jeg var 5. Og så igen, da jeg var 10. Så jeg har mistet meget min barndom, eftersom at jeg skulle sådan passe på ham, og han ikke skulle passe på mig, så jeg skulle gøre de mange ting, som han ikke kunne gøre mere. Så jeg har sådan mistet min barndom og min far igen og igen, fordi jeg har haft, han har haft 2 gange hjerneblødninger, så jeg har haft sådan 3 forskellige farer, selvom han bare var 1 person.